Men i frisør Hovkærs butik, når de damer har fået kassen ned over hovedet og skulle tørres og permanentes, så kunne 2-3 kvinder i den butik sammen med frisør Hovkær blive enige om, at der er mange, der burde mistænkes meget mere, end de bliver. Nu skal vi helt ned en tur. Skal I bare høre. Jeg er forarvet frisøren nu på 32. år. De damer kommer her hos mig og få sat deres hår. Jeg har fyndtør 15, inden dagen er forbi. Heller en mistænkt for mig af, end en skyldig der går fri. Vi kender godt typen, vi har set ham alt for tit. Duknakke strejfer med indadvendte skridt. Dynejakken buner over vandmærket papir. Men prøv at daske ham ind af boldbad og se hvordan han sniger. Ingen mistænker en, der ligner en genopvarmet dø. Så heller en mistænkt for mig end en skyldig. Først kommer der en præmie, ingen før har set. Med papkasse og pikpak, og ende happen gut. Så tager de piller op og staldkramper ved stik med kniv måske. Kakelak på min kogeplade. Tænk sig, at den slags kan gå fri. Den har sig et billede af sæder i forfald. Værmen må bekæmpes som skæbhest og skil. Man kan enten være naiv eller på den sikre side. Men heller en mistænkt for mig end en skyldig. Til at tænke på det godt blik ind i stedet penge i hans trompetist med. Du kan jo ordne. Det er sjældent, de tager billeder. Er også omkring de 60. Der bliver altid sagt cheese, når vi lige står ved kummen og døjer med at pisse. Men de slår smut, når vi fixerer dem med myndig værdighed. Så heller en mistænkt for mig af end en skyldig, der går fri. Jeg er forarvet frisør nu på 32. år. De damer kommer her hos mig og får sat deres hår. Jeg har fyndtørret 15, inden dagen er forbi. Men heller en mistænkt for mig, ja. Skyldig, der går fri.
Tak skal I have.